Odsherred IT og iværksætterhus er for dig, der ønsker et inspirerende miljø for iværksættere, pendlere og andet erhverv. Du kan leje dig ind i huset eller komme til vores arrangementer. Har du lyst til at danne netværk med andre erhverv? Kan du deltage i vores business brunch samt deltage i inspirerende kurser, foredrag og andre netværksmøder. Huset tilbyder kontorarbejdspladser, behandlerlokale, møde- og konferencerum. En kontorarbejdsplads giver selvfølgelig adgang til alle husets faciliteter. Læs mere på vores hjemmeside eller følg os på Facebook.